Jeg hedder Nana. Jeg er 28. Jeg har autisme og ADHD, og jeg har altid kæmpet med følelsen af at være forkert. Hej, jeg hedder Lea. Jeg er 26 år gammel, og jeg er diagnosticeret med atypisk autisme, og har døjet en del med at føle skam og føle mig forkert over det. Nu har vi talt lidt om, hvad skam er for en følelse. Har du nogle gode eksempler på situationer, hvor du har følt skam? Ja, eller jeg har i hvert fald nogle eksempler på, hvordan skam kan begrænse mig i hverdagen. Og det gør det mindre nu, men før i tiden har jeg for eksempel sådan haft nogle ret høje standarder for, hvornår jeg kunne ses med folk, eller hvornår mennesker måtte komme hjem til mig. Og den kæmper jeg stadigvæk lidt med, at hvis ikke jeg har overskud til at stå op og gå i bad og tage makeup på og sætte mit hår og tage pænt tøj på, så har jeg meget svært ved at gå ud af døren og skulle interagere med andre mennesker. For så føler jeg, at de kan se, at jeg har mindre energi, fordi at jeg har autisme. Og så er der noget, jeg ikke lever op til. Og så opstår den der følelse af skam. Så på den måde, så kan det godt begrænse mig meget. Og også det samme med, at hvis det roder hjemme ved mig, eller jeg har sådan hverdagsopgaver, der hænger, så har jeg også meget svært ved sådan at give folk lov til at komme indenfor og se det. Fordi så føler jeg også, at det er... Altså kan de se, at det er fordi, at jeg har autisme, at det findes, at det ser sådan ud. Og så bliver det også svært at lukke dem indenfor. Jeg har et eksempel, der kobles meget til det her egentlig, hvilket er, at jeg var ved at skrive, at jeg måske ville komme for sent til en klasse. Jeg skrev med en veninde, som jeg går i klasse med. Og så spurgte hun hvorfor, og så sagde jeg, at jeg skal noget på Aarhus Universitet. Og så var jeg lige pludselig fanget i den der proces, at jeg skulle forklare. Det er fordi, at jeg skal være der og indspille noget omkring autisme, fordi at jeg er diagnosticeret med autisme. Og det var en meget surreal fornemmelse at sidde med, ligesom at skulle egentlig sige det her med, ja, det her, det del er meget, som jeg ikke snakker omkring, og den der håb omkring, og jeg håber, hun ikke siger det til nogen. Jeg håber, hun ikke siger det til nogle andre på holdet-agtigt, på trods af, det her det er folk, jeg ser 6 timer om ugen, det kan vel være lige meget omkring, om de ved, om jeg har en diagnose eller ej, men det kan virkelig, det kan være meget indad, det kan virkelig sætte sig, så man lige pludselig tænker, nej, det her det er noget, jeg skal holde hemmeligt, også selvom at du volder dig selv meget mere stress ved at holde det hemmeligt, end nogle gange, end folk ville gide gøre indsatsen for at have et problem med det. Det der med at holde det hemmeligt, det kender jeg virkelig godt. Ja. Altså jeg kan sagtens fortælle folk, at jeg har autisme, men de må ikke se, hvordan det ser ud. Nej. Altså jeg kan godt gå med min solsikkesnor, og jeg kan godt fortælle, at jeg har en diagnose, men de skal helst ikke se, hvordan det så helt konkret udmønter sig altid. Det kan godt være sådan føles meget skamfuldt og meget ydmygende, så jeg har meget sådan kontrol over, hvad det er, jeg viser frem over for andre mennesker. Det kan være meget det her pres af, hvis man er blevet forklaret, eller hvis man er blevet beskrevet af nogen som sådan high functioning eller et eller andet, så lige pludselig så begynder det også at blive en ting, som man lige pludselig tager på sig sådan lidt med, okay, nej, i alle øjeblik, så skal jeg være meget high functioning. Der skal ikke være noget, hvor at jeg sidder og gør et eller andet. Ja. Der skal ikke være noget i den måde, jeg taler eller går, eller det udtrykker mig, som der skal være andet end high functioning. Det har også for mig betydet, at jeg har sådan helt vildt svært ved at bede om hjælp fra andre mennesker. Ja. Fordi hvis jeg skal bede dem om hjælp i den situation, hvor jeg har brug for hjælp, så det er jo sådan der, hvor jeg har mindst kontrol over, hvordan jeg ser ud og hvad jeg udstråler. Så jeg tror også, sådan, nogle af mine veninder, de har også sådan joket med, at hvis jeg skriver om hjælp, altså skriver en besked, hvor jeg beder om hjælp til et eller andet, så er det typisk sådan, hej, jeg har det sådan og sådan, jeg har brug for præcis det og det, og hvis ikke du kan det, så er det sådan og sådan, og så er det fint. Men aldrig sådan, jeg har det svært, kan du ikke lige komme forbi? Det er altid meget, jeg har sådan planlagt på forhånd, præcis hvad det er, de skal, og hvad de skal gøre, fordi jeg kan ikke engang lukke dem ind i sådan den kaotiske beslutningsfase over sådan, jeg har brug for at få ryddet op i mine følelser, og finde ud af, hvad der er på spil, og finde ud af, hvad jeg har brug for hjælp til. Sådan, det vil jeg helst klare selv, og så kan jeg måske godt spørge sådan,
Ja. Okay, vil du komme og hjælpe med præcis opvasken, eller sådan noget? Jeg har det svært, men men jeg har brug for lige præcis det her hjælp. Og du skal ikke tænke over det, som der ligger uden for det. Ja. Nogle gange så føler man det her sådan behov for at give ens venner skyklapper på. Sådan virkelig bare, nej, du må kun se, det her er en problem. Jeg har ikke overskud til, at du også er klar over, at jeg har andre problemer. Ja.